sammen, det er den mandige Jelling her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit Feed the Beast Horizons. Oh yeah, baby. Der er gået lang tid siden sidst. Jeg tror, der er gået over en måned i hvert fald. Måske vi i virkeligheden tættere på 2 måneder. Det kan jeg sådan set ikke rigtig huske. Men jeg har haft lidt travlt med skole og eksamen og så videre. Det ved I jo for de andre serier. Så den her, den er blevet nedprioriteret lidt. Og så er der også en anden ting, der rent faktisk har gået og irriteret mig med den her serie. Og det er simpelthen, nu skal I se her. Kig ud i højre side af skærmen. I kan se det der sværhedsgrad der, hvor der står ha-ha-ha-ha nede i bunden, ikke? Altså sværhedsgraden er så høj lige nu, at jeg simpelthen ikke ved, hvordan jeg skal slå mobs ihjel. Og det var også et kæmpe problem, der kæmpede mod dragen. Fordi jeg vidste simpelthen ikke lige, hvordan jeg skulle forberede mig til den fight. Det gør også, at jeg mistede alle mine ting inde med dragen. Alt, hvad jeg overhovedet havde på mig. Så det er jo ikke så godt. Men der, altså problemstillingen er lige nu, at jeg ved ikke, hvilke armor jeg skal lave, og jeg ved ikke, hvilke våben jeg skal lave. Og det er et kæmpe problem, fordi mobsene er så sindssygt stærke. Jeg synes lige meget, hvilke type armor jeg har prøvet, og hvilke type våben jeg har prøvet, så er det simpelthen bare ikke stærkt nok. Og det gør lidt, at min motivation for at spille den her modpack, den bliver væsentligt mindre. Det gør også, at vi måske står på en skillevej snart, der gør, at jeg måske ikke gider spille mere. Men der er vi ikke helt endnu. Vi er nødt til at udforske det lidt. Derfor har jeg tænkt mig, at vi laver en creative-verden, hvor vi går ind og tester de forskellige våben. Vi er simpelthen nødt til at finde ud af, hvilke våben der er værd at have. Om der er nogen våben, der rent faktisk kan dræbe de her mobs. Fordi hvis der ikke er, så giver det ikke så meget mening, synes jeg. Så er det bare sindssygt svært uden grund. Altså, det kan ikke passe, man ikke kan klare det, altså. Så vi hopper ind i en creative verden. Jeg vil lave mig en ny, flad creative verden, og så går vi ind og tester, hvilke våben, der kunne være gode mod de her mobs. Så lad os da bare gøre det. Godt. Jeg er i den nygenererede flade verden her. I kan se lige nu, står der ude i højre side, very easy, på sværhedsgraden. Og det kan måske gøre det lidt svært at teste. Men vi prøver. Vi skal have fat i nogle spawner, fordi vi skal have sådan en naturlig flow af ting, der spawner. Lad os prøve at se. Monster spawner, Witherboss. Ja, det er måske ikke lige sådan en, vi går efter i første omgang. Rogue Android spawner kunne vi godt være interesseret i, fordi de er sådan rimelig svære, husker jeg. Vi kan også prøve en Evolved Spider. Evolved Zombie. Evolved Creeper. Jeg ved faktisk ikke, om de er ude for rummet, eller hvad de er. Vi prøver lidt forskelligt. Der er en celebrity spawner, den prøver vi også lige. Vi må se ad. Vi skal have lidt forskellige, vi kan kæmpe mod nemlig. Så tror vi prøver de her i første omgang. Fjerner vi lige de her bøger. Dem skal vi ikke bruge. Men vi har nogle spawner her. Det har vi. Så skal vi skal lige bygge et område, hvor vi kan kapsle dem ind. Lad os lige prøve. Vi tager nogle iron block. Det er jo sådan lidt. Det kan vi jo bare bygge, som vi har lyst til her jo. Så lad os se her. Vi skal have et 3x3 rum, hvor de falder ned, tænker jeg. Måske ikke helt ved siden af. Sådan der. Kan vi lige få en Builder's Wand, måske? Fordi så kan vi gøre det lidt hurtigere. Builder's Wand. Super Builder's Wand. Yeah, baby. Det her. Det er lidt nemmere på den her måde. Godt. Finere. Altså, de behøver ikke tage super meget damage, så det er fint nok. Nu kan vi lige starte med sådan der. Der. Så hvis vi for eksempel havde en monster spawner der, ikke? Så skulle det bare være sådan, at der ikke kunne spawne noget heroppe, men de kun kunne falde ned og spawne, ikke? Så hvis vi lige tager nogle slaps en gang, så burde de ikke kunne spawne heroppe, tænker jeg. Det kan også være, at jeg tænker fuldstændig forkert. Det ved man aldrig. Det ved man aldrig, nej. Men nu gør vi sådan her. Ikke med den. Der. Bum, bum, bum. Der, og så i midten også her. Godt. Og så kan vi sådan lige gøre sådan her, fordi så burde de kunne falde ned her. I kan se, så faldt der sådan en ned her, ikke? Han ser så ikke sådan super stærk ud, ham der. Er det celebrity spawneren, vi har brugt? Det tror jeg, det er. Men det er også okay. Lad os starte med at finde nogle våben her. Lad os prøve at se her. Weapons. Så tager vi lige her. Weapon. Det er måske ikke. Vi kan også prøve med et svær. Nu kan vi prøve nogle forskellige svær her. Der er alle de her aura svær, som har plus 9 damage. Dem kender jeg ikke så meget til. Vi kan prøve at kigge lidt her. Lad os se. Vi har et barbar svær, vi kunne prøve. Er der nogle rigtig gode nogen hernede? Plus 16 eller andet. Lad os prøve at se. Dem kunne vi godt lige prøve at se en gang her. Lad os prøve at se dig.
Du smadrer dem sådan instant. Okay. Ham her, lad os lige prøve at se, hvad hvis jeg slår med det barbarsværd. Nej. Barbarsværdet, det er skrald. Det gider vi ikke. Det her sværd, det er plus 16 damage. Det er måske ikke helt tosset. Lad os prøve at se. Nej, det ser meget godt ud. Så lad os lige prøve at erstatte den der med en anden spawner. Lad os prøve at se en gang. Hvad er det, der kommer her? Det er en android. Lad os prøve at se. Ja, men det er udmærket. Det er faktisk rimelig okay svært, det her. Det er det, det må man sige. Fordi de der androids kan være rimelig svære. Ja. Okay, okay. Så ved vi, at det her svær er måske noget, der var værd at gå efter. Ikke helt dumt, måske. Fjerner lige de her. Godt. Interessant. Så har vi lige en af de andre her. Se. Okay, det er en rumspider, de her. Okay, så den her vil også være rimelig god ud i rummet, ser det ud til. Okay, cool. Ja, lad os prøve at se her. Prøv, og det er spideren igen. Det var spideren igen. Så prøver vi lige den der. Se. Det her er så zombierne. Okay, okay. Jamen, det her er faktisk et ganske udmærket svær, må vi nok erkende. Det er ikke helt dumt. Det er det altså ikke. Det er faktisk ganske udmærket. Ja. Hvad med den sidste, vi har her? Det kan være, vi lige skal prøve den. Det er creeperen. Lad os prøve at se. Kom du bare herned, creeper mand. Så prøver vi altså lige at se, hvordan det er med det her svær. Okay, to slag på den der. Så det er ganske udmærket svær, vil jeg sige. Vi kunne prøve at kigge, om der er nogle andre nogen, der kunne være interessante. Men i hvert fald de hernede, Aura Cascade, ser ud til at være et mod, der kunne være interessant at kigge på i hvert fald. Så det må vi nok hellere prøve at kigge lidt på. Ellers skal vi se en gang. Blood Infused Diamond Sword kunne måske være interessant at kigge på. Og hvad med det der Blood Onyx Sword? Det er kun plus 9. Det er sådan mere nogle specielle svær, jeg kigger på, hvis de nu er sådan sindssyge. Lad os prøve at se. Red Stonic Sword. Okay. Ej, jeg tror måske, det der er et svær, der er værd at teste her. Lad os lige prøve at se. Det er også ganske udmærket. Jeg kan lige prøve. Der. Og der. Så har vi lidt af hvert, der bliver spawnet ind. Så kan vi gå og teste den med. Det er også udmærket, det her faktisk. Det er ikke sådan super vildt. Men det er udmærket. Det er udmærket. Okay. Lad os prøve at kigge en gang her. Nu prøver vi lige at kigge lidt mere rundt her. Der må være nogle flere ting. Hvad med, er der nogle spyd for eksempel måske? Spyd. Obsidian spear. Det ved jeg ikke. Vi kan godt prøve. Vi kan godt prøve at se, om det er noget, det her. Okay, det ser da voldsomt godt ud, det her. Lige se, om der ikke kunne komme nogen. Kunne der lige spore nogen til os, måske? Se, er der noget herude, vi kan skyde på dig, måske? Ja. Ikke dårligt. Nej, det er faktisk ikke helt ringe, det her. Det er det ikke. Spørgsmålet er, om det er godt nok. Ja, okay. Spændende. Spændende, spændende. Okay, hvad vi kan bruge det her op til at kigge lidt bedre, måske. Der er noget blot arsenal. Lad os lige prøve at se, hvad der er her. Det her, det er der sværet kommer fra. Er der andet, der kunne være interessant herfra? Lad os prøve at se. Der er også noget armor. Interessant. Interessant. Lad os se, det kunne vi godt lige prøve at teste noget af. Der. Fordi vi er nemlig også lige nødt til at teste, om vi kan finde noget, som bare er sindssygt stærkt. Sindssygt stærk armor, lad os se. De der to, de er sådan rimelig badass. Der. Godt. Så lad os prøve at sætte den her i GM1. Nej, GM0 tror jeg det er. What? Game mode 0. Okay, okay, de giver lidt skade. Hvor meget skade tager de her så? Det er måske måden at gøre det på, det her. Blot arsenal noget. Det kunne da godt være, at det var det, man var ude i.
Ikke dårligt, okay. Lad os lige update igen. Vi skal lige se, om der er nogle andre ting, der er værd at teste. Lad os se. Blood Arsenal er et mod, vi nok er nødt til at kigge lidt mere på. Jeg ved, det der Aura og Cascades noget, var måske også et, vi skulle kigge på. Skal vi lige se, ligger det her på starten? Aura... Blood Magic er måske også noget, lad os prøve at se. Bound Blade kunne måske være noget. Det her kunne måske være noget Bound Armor. Lad os prøve at se en gang. Det er vi også lige nødt til at teste. Lad os se, er der andet herinde, der kunne være interessant? De har mange ting. Hold da op. Earth Omega Plate. Vi kan starte med det her sæt armor. Se. Nu ved vi lige det der engang. Ud med det. Og så tager vi det her på. Der. Godt. Så prøver vi lige at se her. Game mode 0. Ja, okay. Det var ikke noget godt armor, det der. Okidoki. Så prøver vi med... skal vi forstå, at vi ikke dør her. Det næste sæt armor, vi ville prøve, det var egentlig... Gik jeg forbi det allerede? Det var Blood Magic, vi ville prøve, ikke? Og... Prøv at se en gang. Det var nogle af de her, for eksempel. De, der giver minus, det er måske ikke så fedt. Jamen det her, de giver plus. Åh, det blå så godt ud. Der. Der smider lige bukserne. Gjorde jeg. Sådan. Nå, jeg tog den ikke på. Okay, så gør vi sådan der. Super. Lad os prøve at se her. Game. Ah, vi er nok lige nødt til at åbne op her. Lad os prøve at se. Der, så tager vi game mode. Zero. Okay, det er så også det pureste skrald, det her. Armor, det er også virkelig dårligt. Prøv at tænke. Vi mister for meget liv. Simpelthen. Ikke super godt. Ikke super godt, kan vi konstatere. Lad os se. Time set 1. Godt. Nå, okay. Vi kan udelukke Blood Magic. Det er ikke et mod, som vi har lyst til at kigge mere på. Ikke hvad defense angår. Så lad os prøve at se her. Har vi ellers... Nej. Det er Aura Cascade. Det vil vi gerne kigge på, for det er dem, der har sværen. De må også have noget armor. Lad os prøve at se. Nå, det ser bare ikke sådan ud. Men det skulle være dem med det gode armor. Det er bare, hvordan fanden man får dem så gode. De skal opgraderes på en eller anden måde. Det må man kunne finde ud af, men det ser ikke ud, som om de har armor i hvert fald. Nå. Det er der ikke noget at gøre ved. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Der. Og vil jeg kigge. Der er en masse props her. Jeg ved ikke lige, om det er... Det er bare ting, ekstra ting, man kan bygge sig ud til. Dummy core items. De har åbenbart ikke noget. så har vi noget essential craft items. Nej, det ser ikke ud, som om der er noget, vi bare må have her. Måske det her. Wind Infused Chest Plate. Magic Building Wand. Det kunne da godt være, der var noget her, faktisk. Wind Infused Sword. Spændende. Okay, jeg tror, vi skal prøve noget af det her armor. Den der... Der er en chestplate, bukser, sko. Okay, lad os prøve at se her. Wow! Okay, det ser rimelig vildt ud, det her. Godt. Det er nok altså lige det der gravsting der. Kan vi ikke høre dem? Der. Nej, fint. Så er det væk. Godt. Lad os prøve at gå i game mode 1. Game mode 0 hedder det. Okay, der sker noget helt vildt sindssygt her. Det er ikke helt dumt, det er det altså ikke, men det er heller ikke sådan... Det var ikke lige så godt som det der... Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Men det var bestemt noget sindssygt armor, det der, det var det altså. Jeg ved ikke lige, om det er den vej, vi vil gå.
ved ikke lige, om det nødvendigvis er den vej, vi vil gå. Umiddelbart tror jeg ikke, det er den vej, vi går. Lad os prøve at se her. Er der andet, vi kunne kigge på? Thermal craft tools. Nej, jeg tror simpelthen ikke, det er stærkt nok. FSP items. Nej, det ser heller ikke sådan ud. Gecko lasers. Redstone precision mining laser. Fire laser casing. Redstone. Wow. De ser da cool ud, de her. Kan vi få nogen, der er opladt, måske? Lad os lige prøve at se. Hardened. Et eller andet laser, vi skal også bare laser sådan her. Lad os se. Det må da kunne lade os gøre. Det var hardened laser eller sådan noget. Det er sådan en der, tror jeg. Nu er så nok heller ikke noget strøm på den her, vel? Ej, det er der ikke. Okay. Men det kunne måske godt være noget, det her. Hvis vi ellers kunne få det opladt på en eller anden måde. Sådan en der måske. Prøv at se. Relay, den har heller ikke noget. Det ved jeg ikke. Måske er det her noget. Måske er de her svære noget. Hvis man kunne finde et, der var opladt, så kunne man måske teste det. Men det virker, som om de alle sammen er lavet for strøm. Så det er måske knap så interessant. Sådan er det jo. Det er der ikke så meget at ved. Der er også et mod, der hedder Modular Armor, som jeg tænker, vi måske skal prøve. Det ser også sådan pænt nice ud. Jeg ved ikke, om det er godt. Men vi kan prøve at kigge en gang. Det var aldrig skadeligt at undersøge, om det her det er nogle gode ting. Prøv at se, hvordan fik jeg det hele på. Det tror jeg gjorde. Hvordan ser det ud? Det ser pænt specielt ud. Lad os prøve at se. Game mode 1. Vent lige, vi skal lige ind. Og så er det game mode 0, vi skal. Nej, de kan ikke komme ud alligevel lige der. Se. Game mode. Okay. Det giver slet ingen armor, det her, eller hvad? Det var da noget skrald. Hold da op. Det var da det pureste skrald, det der. Sådan. Jamen, så fik vi da prøvet det. Så er det godt, vi ikke gik efter det, fordi det ser ud til at være fuldstændig ligegyldigt, det armor der. Nå. Er der andet, der kunne være interessant? For det tror jeg nemlig ikke, der er. Hardcore Ender Expansion. Nej. Det er sgu ikke nemt. Det er det ikke. Der er mange ting, som jeg ikke kender i det her. Så det kan være ret svært. Lige at finde ud af, hvad man bør gå med her. Hvad man bør lave. Blue Power Lightning. Og det virker bare som et lysmod. Okidoki. Jamen, de virker jo lidt specielt. Nu umiddelbart ville det mit bud være det der Aura Cascade, vi skulle gå med, eller også så skulle det være, lad os prøve at se, hvad var det den anden hed? Hvad var nu den hed? Nej, det var ikke den der. Der var et andet mod, vi havde gang i, det der med det gode armor der. Nu kan selvfølgelig ikke huske, hvad det hedder, men det kan jeg jo sådan set lige finde ud af. Det var blot Arsenal, vi skulle gå efter. Så vi kan prøve at hoppe tilbage i den normale verden, og så se, hvor urealistisk de her ting er. Om det er noget, der er så nemt at lave, eller hvad det nu er. Det kan vi prøve at kigge en gang på i hvert fald. Vi er tilbage i den normale verden, og lad os straks skynde os at slå de her ting op. Lad os se, Blood Arsenal var det ene mod, som vi var interesseret i. Fordi det havde noget godt armor. Lad os prøve at se. Det er netop sådan noget armor, jeg vil godt kunne tænke os at lave. Der skal man bruge nogle af de her orbs. Så skal vi bruge blood infused ingots, hvilket man gør ved at putte jern ned i et blood altar. Det er måske faktisk ikke så urealistisk igen, at vi kan gå i gang med det. Jeg ved ikke, jeg kan ikke helt huske, hvad det kræver for at komme i gang med det, men det er i hvert fald noget, man ville kunne kigge på, hvis det var det. Så det er måske ikke så urealistisk endda. De her orbs skal der selvfølgelig arbejdes lidt med osv. Og der er noget, der hedder demon blood shard, som jeg ikke lige ved, hvordan man får. Det kan selvfølgelig godt blive ret problematisk, og vi skal bruge et tier 5 alter. Så noget af det her virker rimelig far out der, men vi må se, om vi kan løse det. Så er der Aura Cascade, som er det andet mod.
Lad os prøve at se. Lad os nu tage, det var det der gode svær. Der skal vi bruge Aura Crystal Blue. Ja. Som er lavet ud af lapis og Aura Crystal White. What? Hey, det er ikke så galt. Hvad med den der? Hvordan laver man den der? Angel Steel. Hvordan laver vi Angel Steel? Det er nok det, der er det store problem her, hvordan vi laver Angel Steel. Hvis vi ikke kan finde ud af, hvordan vi laver Angel Steel, så er vi sådan lidt fucked. Lad os se. Angel Steel First Grade. Det er måske ikke helt nemt. Hvis vi kan finde ud af, hvordan man laver de her, så kan det godt lade sig gøre, ellers så bliver det ret svært. Puha. Det jeg har tænkt mig at gøre, det er simpelthen, at til næste gang, der har jeg tænkt mig at lige have sat mig ind i det her Aura Cascade mod, fordi så tror jeg, vi kan tage et ordentligt kig på det. Det virker som om, at det er sådan lidt mere omfattende, end jeg lige går og tror. Jeg har lige bladret et par tutorials igennem på YouTube, og der er så lige behov for, at jeg lige går i tænkeboksen og får set lidt mere af de her tutorials, før at vi rent faktisk kaster os ud i det. Det vil sige, det afsnit, der fik vi ikke lavet så meget, men vi fandt ud af, så nogenlunde, hvilken retning vi bør gå, for at få nogle bedre våben. Så det er jo meget godt. Men selvfølgelig, hvis du havde regnet med det helt store vilde efter den her lange pause i det her afsnit, så er du nok kommet skuffet. Men næste gang, der går ikke en måned, bare roligt. Men næste gang, der kigger vi altså på det her Aura Cascade mod, og prøver at se, om vi ikke kan få gang i noget i et setup til det her, så vi kan få nogle gode våben. Ellers vil jeg sige tusind tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide afsnittet, smid det et like. Fordi du elsker dem lidt bare, når man render rundt, det er kreative og tester ting. Så smid du nemlig bare et like. Det er helt fint. Men hvis du nu var en af dem, der ikke kunne lide, hvad det hedder, at vi gik kreativ og testede, hvilke våben der var gode, så smid du også bare et like. Yes, det var ordene. Jeg må passe på selv indtil næste gang. Hej hej.